De siger, at man ikke kan lave en landing, hvor den ikke går på næsen. De mangler tæppet. Ja, men i næste måned, der kommer der 4 meter mere til. Jeg køber en pakke hver måned nu, indtil jeg er oppe på 10 meter eller 12 meter. Men 2 meter, det er svært at ramme. Især med, men nu kan den få saftsus med knald på, når man starter på det. Super.